Ikke, nu er det snart 4 måneder siden, du sidst har kørt. Så glæder du dig til at komme i gang igen. Jamen, det er helt sikkert. Altså, nu har vi ligesom gået hjemme i stallen i flere måneder og hele vinteren, og det har været mange måneder, hvor man ligesom forbereder sig med forskellige ting. Og, jeg føler egentlig, at det har gået rigtig godt. Hele vinteren har været rigtig god. Det har været utroligt spændende, og jeg kan mærke også det der med den sultenhed. Det er altså ikke bare noget, man ligesom tager ned op fra hylden af og siger, jamen nu er jeg sulten igen. Jamen, det har jeg virkelig kunne mærke, at jeg brænder for det. Så det forventer jeg egentlig en hel del af, at man glæder sig til at komme ud på banen igen. Så man kan sige, at der er også et resultat at stræbe efter. Heldigvis fik man sluttet af på fornuftig vis sidste sæson, men den her sæson, jamen, der er det vigtigt, at man kommer godt i gang. Brænder du mere for det i år end sidste år, hvor du var verdensmester, og så i år? Kan du mærke en forskel på det? Jeg vil bare lige sige, at man brænder mere for den andre sæson, men det er da klart 2 gange regerende verdensmester. Jamen, der er man en jagtet person, jamen, nu kører man med nummer 6 på ryggen, og det giver da selvfølgelig jeg vil ikke sige et anderledes pres. Altså, jeg lever det egentlig godt med at have pres på mig, men det er klart, der er noget at stræbe efter nu, og der er 11 Grand Prix, og det er klart dem, der er det vigtigste, men først og fremmest skal vi have testet en masse cykler og de nye folk og forskellige ting, og det glæder mig til, at det bliver en spændende proces. Betyder det noget for dig, at du ikke længere har nummer 1 på ryggen? Ja, selvfølgelig gør det det. Altså, der er der ingen tvivl om, at jeg kører kun med i verdenstoppen, så længe at man kan stræbe om at komme med i top 3, og så længe den dag, man ikke kan det længere, jamen, så tror jeg også, man takker af for det. Mit niveau, det ligger kun på at slås med medaljer, og det er da klart, man kæmper for det. Der skal ligesom være en gulerod foran, så det er hårdt arbejde. Der er mange bud, men alt kan lade sig gøre, hvis det hele går op i en høj enhed. Du har trænet lidt anderledes i år, end du har gjort sidste år og de andre år i sæsonoptræk. Kan du prøve at fortælle lidt om det? Ja, det kan jeg godt, uden at røbe alt for meget, men det er klart, at træningsprocessen har været god de andre par sæsoner, men vi følte måske, at vi manglede lidt styrke her og der, og man måske også peakede for tidligt allerede midt i februar eller starten af marts. Jamen, første Grand Prix ligger først hen 24. april, så vi har arbejdet med nogle andre værktøjer og nogle andre ting for at være klar til hver enkelt heat, når du kører på en aften. Så det glæder jeg mig også til at se, om der kan blive et godt resultat ud af. Du har også fået et nyt team, 2 helt nye mekanikere. Det er et helt nyt setup, kan man sige næsten. Eller det er jo ikke et nyt setup, men det er i hvert fald nye folk. Hvordan har du med det? Jamen, jeg synes så igen, det har været en utrolig spændende proces. Jeg har været med i hele vejen igennem og fundet de rigtige folk, som passer ind til mig, og jeg også kan bruge til noget. Så jeg vil sige, at jeg har ikke tid til at gå og finde nogle helt nye grønne folk. Det var vigtigt at få nogle, der var lidt erfaringsdygtige og kunne byde noget ind med teamet. Og der kan man sige, at Thomas, som skal stå for den polske liga, har været med Tony Rickardsson i 5 år. Og Rob Painter, som skal arbejde sammen med Lars på det danske værksted, stå for den svenske og den danske liga, og så skal de til Grand Prix'erne. Jamen, det er også vigtigt. Han har tidligere også været ved Jason Crum i nogle år, så vi ved, at de er kommet med nogle små værktøjer her og der, og det er jo altid lækkert for et team, at vi ikke ligesom bare tror, det vi gør godt nok, at vi ligesom kan hente noget erfaring ud fra os. Var det svært at finde de rigtige folk? Altså, jeg ved, du har flere til samtale, men var det svært lige at sige, at det er så dem her, vi tager? Om det er det lidt. Det er lidt ligesom, hvis jeg selv skulle ud og søge lidt arbejde, man har lidt sus i maven, og sådan er det også for de folk, jeg skulle ansætte. Altså, det er vigtigt for mig, at man har kemien, og vi kan hygge os og have det sjovt, men vi er også bundseriøse, når det så endelig gælder. Så selvfølgelig, det synes det var hårdt, men jeg synes klart, det var de rigtige beslutninger, vi har gjort. Ja. Hvordan er din fornemmelse af, at de faldt godt ind? Altså, fungerer de godt sammen, mekanikerne? Det er jo vigtigt. Jamen, jeg synes, det fungerer rigtig godt med teamet. Det gør det. Jeg har været utrolig meget på værkstedet hele vinteren, hvor vi har evalueret en masse ting. Også ligesom fortalt, hvordan jeg gerne vil have det. Selvfølgelig, Lars kender mange af tingene. Det gør han, men jeg føler også, det var måske vigtigt, at jeg kom ned ligesom og vise budskabet. Vi har da fundet nogle små fif her og der. Det gør man hver eneste år, så det bliver spændende at komme ud og træne her i starten af næste uge.